og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave det her. Det er noget, vi har købt ude på Kongsøj Camping. Og ja, så yes. Skal vi starte med sådan en her? Nej, vi starter i rækken. Okay, så har vi det her. Det her, det er cigaretter. De har kostet 8 kroner. Ja, og vi har faktisk 3 af dem. Ja, vi smager på det bagefter. Og så har vi denne her. Løv. Det tror jeg nok er æble. Og det der. Og så jeg skulle lave vispakken. Så den blå der, det er... Hvad er det, man kalder det? Blåbær, og det her, det er jordbær. Tror jeg. Ja, eller så det her. Eller så det her æble, og det her pære, den grønne. Ja. Så har vi den. Og vi har også 2. Ja. Og så her mener det, så vi den her også. Så, skal vi smage det? Vi starter med den her. Ja, som jeg sagde først. Ej, okay. Du er med på YouTube. Ej, ja. Alle ser dig. Ej, jeg kan ikke åbne den. Ja. Jeg kan godt. Ej, man skal faktisk rigtig drikke af den. Man skal faktisk rigtig drikke af den, ikke også? Ja. Oh my god, det kommer ikke til at gå det her. Så kom den. Så kom den. Okay, det er mega mærkeligt. Ja. Okay. Den der berømte ølcigaret. Ja, faktisk godt. Hey, så sådan en, der har jeg faktisk en taske. Hvad er det? Okay. Hvad mangler du, Christina? Det var så den her. Den har vi smagt på. Altså, den smager rigtig godt. Så skal vi i gang med den der. Ja. Og hvis jeg kan ikke til sådan en her, så gør jeg lige det. Prøv at vise din tunge. Okay. Super. Så har vi lige åbnet vores cigaretpakke. Skal vi starte med den blå? Vi starter med den her. Eller hvad? Ja. Vi starter med den blå, som jeg lige viste. Så skal vi prøve at smage, hvad det er. Det smager. Ja, der skal lige sådan noget papir af her. Efter der papir på. What? Den er mærkelig. Prøv at se. Sas, vil du gerne hjælpe mig? Skal vi bare dele den her? Jo, vi deler den. Okay. Ja. Jeg skal lige have en cigaret. Okay. Det er måden med det. Hvad er det? Så bare du også på YouTube nu. Du har alle derude ser dig. Nå. Og Sabrina. Så er jeg kun over. Jeg kan ikke lide. Den smager den kan blåbær. Så nu er det den røde. Så nu er det den røde. Og vi deler den igen. Vi ved ikke helt altså, om den smager det samme eller ikke det samme. Det gør det ikke. Hvordan ved du det? Okay. Så vil du gerne åbne. Den har smag af jordbær. Kan du så ikke lige tage en sådan shoppingtid? Ej, det smager faktisk af det samme. Ja. Nu skal vi se.
Nu er det den grønne. Så jeg skal tage alt papiret ud af. Tak. Den jeg lige havde åbnet, så tager det på. Men er det grønne æble? Eller pære? Jeg vil ikke lide. Au. Nå. Hvad giver vi den blå? Op. Jamen, fra 1 til 10. 1 til 8. Så du siger 8? Ja. Super. Jeg siger 7. Så er det den røde. Jeg siger 47. Og den her giver 1 og 10. Fordi den smager rigtig godt, og den er lige tilpas. Man kan rigtig godt lide jordbær. Jeg giver den 8. Den grønne giver jeg Okay, 2. Den grønne giver jeg 2. Så er det den her, vi skal smage på. Okay, nej, vi skal smage på den her. Nej, den er orange. Og se den her. Vi skal... Okay. Vi skal bare lige se, den er. Det her det er nemlig min, og den er blå. Men nu ser vi, hvad for en farve. Og min, den er... Okay, jeg Og min, starter. den er grøn. Hvad smager den af? Jeg må smage. Vi deler sådan den her. Det smager lidt af apfel. Bare ellers er den tykke mave. Tak for den her video. Vi håber, I giver mange